På Himmerland Ungdomsskole kan man vælge profilfaget styrketræning. Mine forventninger til styrketræning, det var, at jeg skulle tabe mig og bygge muskelmasse op. Jamen, jeg har lært meget omkring både, hvordan man udøver de forskellige øvelser og lidt omkring kost. Og så har jeg også lært at lave mit eget træningsprogram. Underviseren er med til at hjælpe med motivation og blive ved med at gøre det ude for faget. Og blive ved med at få os til at gøre det samme og det samme for at få noget progression i vores krop. Andre skal vælge faget, fordi at det er sjovt at træne, og man får en motivation til at fuldføre nogle personlige mål for ens krop.